Okay, så går vi videre til opgave B, som siger, bestem R, så en postkasse af denne type har størst mulig rumfang. Og det gør jeg så ved at sige, jeg definerer først min VR, som jo er det her. Og herefter så siger jeg så, jeg vil differentiere den her funktion, så jeg vil kalde min differentieret for VM. Og så vil jeg så differentiere min VR. Og herefter så vil jeg så sige VM til R er lige med det her. Og så går jeg så videre, og det jeg så gør nu, det er, at jeg vil sætte min VM til R er lige med 0 for at finde mit altså jeg vil finde R, så postkassen får den størst mulige rumfang. Så siger jeg så min VM til R er lige med 0, R. Ja, og når vi trykker enter, så kommer de her tal, så kan vi trykke Ctrl enter. Så får vi minus 7,28 og plus 7,28, og det må så selvfølgelig være, må selvfølgelig være 7,2, eftersom at vi ikke, altså en side, eller rumfanget ikke kan være minus. Og så vil jeg så lave et monotonilinje for at bekræfte, at det er et maksimum,